Jamil Farrington, dagens profil i kampprogrammet. Med dagens sejr, så er I kun 4 point efter Brøndby. Hvad synes du selv om dagens kamp? Jamen altså, vi stillede som sagt med et rigtig, rigtig stærkt hold i dag, i forhold til hvad vi normalt kan præstere. Med blandt andet Tobias Linderoth og Oscar Vendt. Så altså, jeg havde ikke rigtig forventet mig andet, end at vi lige ville være en klasse bedre. Jeg synes, fra kampen startede, der satte vi os jævnt på begivenheden. Og fik spillet bolden godt rundt, på trods af, at banen måske ikke er i den bedste stand. Så kom Brøndby godt ind lige i det sidste kvarters tid, måske af første halvleg. Men de formåede ikke rigtig at få nogle chancer, andet end spredte skud udefra. Ja, anden halvleg, så er det meget lige faktisk. Så jeg synes stadig, der er lidt overtal chancer til os. Og vi får så en scoring, og bliver sat lidt mere pres på, men med vores 3-1 scoring dør kampen lidt, fordi så det er svært at nå for dem på, nu kan jeg ikke lide, på nogen 3-1 scoring. Så cirka 65. Så ja, det er svært at nå med, så der havde vi der tænkte vi egentlig bare på, at der skulle den bare holdes hjem, ikke? Så så en nem kamp i dag. Men du siger, at truppen ikke er så stærk. Jeg kigger i kampprogrammet, en meget ung trup. Ja. Men hvis der ikke kommer forstærkninger fra førsteholdstruppen med, tror I så, I kan komme op og kæmpe med Brøndby og førstepladsen? Altså, det tror jeg ikke bliver noget problem. Altså, der er altid nogle spillere med op fra. Normalt er der en 4 spillere måske. Altså, der er altid en målmand med. Så er Nikolaj Hansen med, Lasse Kvist er med og Morten Bertholdt er med. Og med de spillere, så vil jeg sige, så har vi en ret stærk trup i forhold til de andre anden divisionshold. I forhold til de andre, så er vi måske ikke lige så rutineret hold, men vi kan måske lidt mere med bolden. Meget ligesom Brøndby, ikke? Jo, dig selv, du havde en lidt anonym kamp i dag, bortset fra et smukt luftfuld i anden halvleg. Men du har ellers været rigtig meget i medierne her for tiden. Du var involveret i racismesagen. Hold op. Ja, jeg ved ikke, hvad det er, jeg gør for, at jeg lige pludselig er meget i medierne. Men det er jo ikke en heldig måde med racismesagen, at det er derfor, at der skal komme fokus på mig. Men jeg er glad for, at der kom fokus på en racismesag, og at jeg aktivt kunne gå ind i kampagnen, give racismen røde kort. Ja, jeg kan forstå, at du var ude med Dan Sørensen. Ja, Dan Sørensen og Simon Christensen inden for Spillerforeningen ude på Gadstrup Skole, tæt på Roskilde. Hvor vi var ude og snakke med først nogle 6. klasse og nogle 9. klasse om racisme i fodbold, og så racisme og så hvordan man opfører sig over for hinanden i det hele taget. Ikke? Prøve at tage fat om børn, mens de stadig er i en alder, hvor de kan modtage nye indtryk. Ikke? Og det synes jeg gik rigtig godt, og de var mere modne, end jeg kan huske. Min klasse var, da jeg gik 6. eller 9. klasse. Vi havde en god dialog om racisme og fordomme i det hele taget. Så det var en god oplevelse, og det er noget, jeg skal gøre noget mere. Men selve spillet på banen, ser du en fremtid på SK's første hold? Lars Jakobsen rejser jo til Nürnberg her til sommer, så der er en ledig plads på højre bak. Jeg vil da gå 100% efter at få den plads, og hvis Ståle vurderer, at jeg er god nok til det, så vil jeg da med glæde tage den mulighed. Men hvis I ikke gør, så må vi bare se, hvad fremtiden bringer, og så tage den derfra. Der var en del snak her i vinterpausen om, at du skulle finde en ny klub. Hvordan gik det? Jeg har jo kontrakt til juli 2009, så man kan sige, at jeg har ikke rigtig travlt. Det var sådan, at jeg var i førsteholdstruppen. Jeg kom i førsteholdstruppen sommeren 2006, og inden der havde jeg trænet med førsteholdet næsten et halvt år. Så efter et halvt år blev hentet nogle nye spillere til, og klubben følte ikke helt, der var plads til mig i truppen. Og jeg var ikke parat til
og skulle næsten sidde udenfor til træning. Og ikke være i nærheden af holdet, så det vi tog os en snak, og der kom det ud af, at vi måske synes, jeg skulle finde en ny klub. Så i samråd med min agent snakkede vi lidt rundt, men der kom ikke noget, som var specielt interessant. Så jeg tog den bare med ro, og så spiller jeg her. Det spiller med nogle gode spillere til daglig, og jeg giver alt til træning. Prøver at gøre mig klar til eventuelt førsteholdet hellere, hvis jeg nu skal videre et andet sted her. Okay, tak fordi du har tid til at snakke med 90minutter.dk. Som jeg har været inde og kigge på. Du har været inde og kigge på. Super. Det er godt. Okay. Tak skal du have.